mindfulness meditation med åndedrættet som indgang. Sæt dig godt til rette, enten på din meditationspude på gulvet, eller på en stol, hvor du kan placere begge fødder i gulvet. Sid med en neutral ryg, som giver dig mulighed for både at være opmærksom og afslappet på én gang. Hvis du har nogle særlige spændinger i kroppen, som du nemt kan frigøre ved lige at ændre lidt på din siddestilling, så gør endelig bare det. Og giv så slip i dine skuldre, og lad dine arme hvile ved din side. Du kan lade hænderne hvile i skødet eller på dine lår med afslappede håndflader. Giv slip i kæben og blødgør din mave og din brystkasse. Kroppen altid trækker vejret ganske naturligt og helt af sig selv. Og læg så mærke til, hvor det er lettest for dig at mærke åndedrættet. Det kan være en kølighed i din næsebor, når du indånder, eller varmen på overlæben, når du udånder. Måske mærker du en summen i halsen. Det kan være brystet eller maven, der hæver og sænker sig. Det kan også være fornemmelserne af hele kroppen, der trækker vejret. Så hvor end du føler det lettest at mærke åndedrættet, eller hvor det er mest behageligt, så hviler du din opmærksomhed der. Venligt, nysgerrigt og ikke dømmende. Og hvis åndedrættet er subtilt eller meget svært at mærke, så kan du placere en hånd på maven og mærke bevægelserne af din mave inde i håndfladen. Det er en smuk måde at være med dit åndedræt. Mærk nu de næste 3 ind- og udåndinger. Og når du mærker hver indånding, vil jeg invitere dig til at lade sindet blive roligt og kroppen afslappet. Og mærk nu 3 mere. Og fortsæt med den her afslappende, beroligende opmærksomhed på åndedrættet. Lad det være et anker for din opmærksomhed. Og hver gang opmærksomheden vandrer mod tanker, mod følelser, mod lyde eller mod kropsfornemmelser, og du bemærker det, så bring blidt opmærksomheden tilbage til åndedrættet, til dit anker. Det er lidt ligesom at træne en hvalp uden at dømme. Bare en venlig tilbagevenden. Plads, sit og bliv.
dette åndedræt lige nu. Hvis det hjælper, kan du lægge mærke til begyndelsen, midten og slutningen af indåndingen. Eller du kan lægge mærke til maven, der løfter sig. Og begyndelsen, midten og slutningen af udåndingen. Eller maven, der sænker sig. Du kan også lægge mærke til pausen imellem åndedragene. Hvil i vejrtrækningen, så lad sindet blive roligt og kroppen afslappet. Lad andre oplevelser opstå og forsvinde som bølger i havet omkring åndedrættet. Uanset om det er lyde, fornemmelser, tanker, planer, følelser eller noget helt andet. Lad det nu være i baggrunden og mærk et stabilt anker i midten af det hele, dit åndedræt, der ånder sig selv. Lige her, vågen og afslappet. Bare dette åndedrag. Og nu dette. Når du er klar, kan du langsomt og blidt åbne dine øjne og vende opmærksomheden udad igen. Tak for nu.